Jeg synes, at generelt at jeg oplever i forhold til for 10 år siden, hvor jeg var indlagt med mit første barn, at jeg har fået meget mere at vide, at jeg er blevet informeret løbende. Noget af det, som jeg sætter rigtig meget pris på, det er at få alle de her mellemregninger at vide. Jeg har brug for at vide, hvad tænker de undervejs, når de er ved at udrede mit barn, og hvad er det for nogle tanker, de gør sig i forhold til, at når mit barn skal indlægges. Altså, det betyder jo noget for min tryghed, fordi for det første er jeg jo enormt bange, når jeg kommer med mit barn, som har det rigtig, rigtig skidt. Og det betyder, at jeg kan slappe af og fokusere på at passe på mit barn. Jeg bliver usikker, når sygeplejerskerne ikke har styr på, hvad jeg skal have af piller, og ikke har styr på, hvad jeg sådan skal nu, om jeg skal have blodprøve, om de skal til at bestille det. Og jeg bliver usikker, når lægerne lige pludselig kommer og siger, nu skal du sådan og sådan, og for eksempel komme til at bytte mig ud med hende, der ligger inde ved siden af. Jeg har lige oplevet en stuegang, hvor lægen synes det var lidt fjollet, det jeg spurgte om. Han grinede lidt af det jeg sagde. Han kiggede mig ikke i øjnene, og han var hele tiden på vej ud af døren. Når man er mor til en datter på 2 år, så kan man godt være meget frustreret over, at barnet oftest kommer på hospitalet. Og så kan det også godt være hårdt at møde en læge, som der ikke synes, det er lige så alvorligt, som man selv synes. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der blev sagt lidt mere tydeligt, hvad det var, der forventes af os, og hvornår. Jeg vil gerne have haft, at de for eksempel sagde, nu forventes det af jer, at I selv giver sondemad halvdelen af måltiderne, eller alle måltiderne, eller hvad det nu var, eller nu forventes det, at I selv står for rengøring af kuvøsen, og for skift af sengetøj, eller hvad det nu var, sådan så man ligesom vidste helt sikkert, det er os, der står for det nu, og det er fint nok, men man vil bare gerne vide det. Altså, jeg har oplevet en gang eller sådan noget, hvor hun virkelig sådan snakkede babyagtigt til mig og sådan noget, men ellers så har jeg været rigtig glad for det, og jeg er rigtig glad for, at jeg bliver inddraget så meget i det. Og at de godt kan mærke på situationen, når de skal tale til mine forældre eller mig. Altså, jeg synes, de er rigtig gode til at tale til mig, og sådan ligesom inddrage mig i samtalen. Men jeg synes, nogle gange kan de godt snakke sådan lidt til mine forældre, i stedet for mig. Men det er godt, fordi nogle gange så forstår jeg ikke rigtigt. Altså, ja, nogle gange så skal jeg lige have det repeteret bagefter. Den var ret lang, næsten 5 timer. Der var næsten ikke noget, man kunne lege med. Det er lidt irriterende, så sidder man bare sådan i uvidshed. Ja, det ville være meget rart, hvis man fik at vide, at der var en anden grund til, at man sad og ventede. Selv hvis der var en patient, der havde mere brug for det, eller noget. Ja, eller hvor lang tid det cirka ville tage, så man bare sad sådan 100 år. Jeg har oplevet rigtig meget ventetid, og det sådan, har været rigtig mange gange, hvor jeg har haft det rigtig, rigtig dårligt. Sådan, hvor der har været lidt akut eller noget i den stil, så har jeg ventet rigtig, rigtig længe. Så når man er bekymret, så er ventetid jo det, der fylder nærmest allermest. Hvis der skal være så mange timers ventetid, så savner jeg at få at vide, hvorfor. Og jeg savnede måske at få at vide, hvor lang ventetid jeg kunne forvente. Fordi igen, det der med at sidde og vente, kan du godt holde ud, hvis du kan se en ende på det. Men når du sidder og venter ud i ingenting, så bliver det frustrerende. Og jeg kan jo ikke vide, om der kommer en læge om 10 minutter eller en læge om 3 timer. Vi har oplevet at vente et kvarter på at komme til lægen, og vi har også oplevet at vente 7 timer på at komme til lægen. Så det er meget varierende med ventetiden. Det, der så ofte sker, det er, at når vi sådan prøver at henvende os til sygeplejerskerne, så kan man godt mærke på dem, når de har travlt. Så er de lidt kort for hovedet i deres måde at svare på. Man kan komme til at føle, at man er til belastning, i stedet for, at fordi at det passede ikke lige på det tidspunkt, man nu stillede spørgsmålet. De kan godt være nedladende i deres toneleje. De kan også svare tilbage med, at vi gør det jo så godt, som vi kan, og vi arbejder så hurtigt, som vi kan. Og det har aldrig været min hensigt at tvivle på, om de gjorde deres arbejde godt nok. Tværtimod ved jeg, at de gør det rigtig godt. Men jeg kan godt få følelsen af, at i måden, det bliver kommunikeret ud på, at jeg har ikke tid til at tage mig af dig. Jeg har også lagt mærke til, når man trykker på deres signalknap, at der er mulighed for rigtig lang ventetid. Det kan jeg godt forstå, fordi jeg er ikke den eneste, der er her. Men hvis nu det var et eller andet vigtigt, hvis nu jeg har fået smerter i maven,
og de ikke lige har givet mig min smertestillende, så kunne man godt tænke sig at få dem med det samme. Så det er også ret nederen med den ventetid, der er. En ting, vi synes var rigtig rart, det var, at den, der havde, når der var vagtskifte, den, der havde vagten og havde ansvaret for os, de kom ind og hilste på og lige sagde, det er mig, der er her nu, og hvis der er noget, så må I bare hive snoren, og er der noget, jeg kan hjælpe med, så siger I bare til. Så kunne man tage de små spørgsmål, man havde med det samme, og så vidste man, hvem der kom, hvis man hævde snoren. En ting, som der har gjort en god forskel for mig hernede, det var at blive mødt af en læge nede i børneambulatoriet, som tog mig meget seriøst, og som der trøstede mig, da jeg blev ked af det, og som der gav så god tid til at snakke med mig, og som der kiggede mig i øjnene, og som der kiggede på mit barn, og som der anerkendte, at jeg havde den følelse, jeg havde. Også om der var noget i følelsen eller ej, det kunne han jo ikke tage stilling til, men han anerkendte, at jeg havde den, og han tog mig meget alvorligt og satte nogle gode ting i gang for mit vedkommende og for mit barns vedkommende. Det var en god oplevelse. Der var en sygeplejerske, som var rigtig god til at forklare til både mig og min mor, imens hun var her, hvordan vi skulle gøre med både min medicin og med mine piller. Og det gjorde, at både mig og min mor, vi åndede helt lette op og var rigtig glade for den måde, hun forklarede det på, og vi forstod meget mere. Noget af det, som jeg husker allerbedst, det var, at da vi kom ind på børneafdelingen om natten, efter at have siddet i modtagelsen i mange, mange timer, det var, at der var en sygeplejerske, der kom med en kande vand. Og det betød rigtig meget for mig, at hun så, at jeg også havde nogle behov. Jeg havde siddet i mange timer og været bekymret for mit barn og havde taget mig af hendes behov. Men det, at sygeplejersken ser, at det kunne være, at jeg trængte til noget så enkelt som et glas vand, det gjorde en kæmpe forskel. Det gjorde, at det var en rigtig rar oplevelse at komme ind på børneafdelingen.